velkommen her i vores julestue på vores cirkuskontor. Ja. Vi er jo i gang med den her spændende historie her, som vi skal læse videre på. Ja. Så lad os sige, velkommen tilbage. I dag er det den 7. december. Og i går fandt cirkusprinsessen Nicoline to nisser, som gemte sig i popcornmaskinen. De løb helt over gulvet og nu på vej ind for at hente klovnen Trampe, som stadigvæk stod inde i manegen. Hun håbede, at han kunne hjælpe med at finde ud af, hvordan de kunne fat i de to nisser. Cirkusprinsessen løb ind i manegen, hvor klovnen Trampe stadigvæk stod og ikke helt kunne forstå, hvad det var, han havde set. Trampe, du bliver lige nødt til at hjælpe mig, sagde hun. Og Trampe smed alt, hvad han havde i hænderne, og løb hen til Nicoline. Hej, Nicoline. Hvad var los? Sagde Trampe spændt, for han vidste, at når Nicoline fandt på hemmeligheder og sjov, så galt det om rigtigt at skynde sig. Trampe, ved du hvad? Ved du hvad, jeg så for lidt siden? Ude i popcornmaskinen. Prøv at gætte. Var det popcorn? Ja, det var det. De fulgte sporet af popcorn hele vejen igennem forteltet og videre ud bagved. Sporet endte ved den store cirkusvogn, den som den enartede stærke mand boede i. Trampe, han gispede. Nej! Der tør jeg altså ikke at gå ind. Der bor den enarmede stærke mand. Han bliver sur, hvis vi roder rundt i hans vogn. Jeg kan godt huske sidste gang. Og det var jo kun fordi, jeg ledte efter et par ekstra handsker. Ja, det kan også godt være, at det var derfor, at han blev så sur. Jeg mener, han skulle jo kun bruge ene handske. Så kunne det være, at han havde et par stykker til overs. I det samme gik døren op til vognen. Og i døren stod der en kæmpe stor og vred skikkelse. Ej, det bliver godt nok spændende. Hvad skete der så, cirkusdirektør? Ja, nu må vi holde spændingen lidt, Knud, for det må vi vente med at høre til i morgen.